Hej, og velkommen tilbage endnu en gang. Jeg vil godt lige undskylde, fordi jeg ikke lige har fået uploadet her den sidste uges tid. Jeg har lige været på ferie her i efterårsferien, så ja. Jeg har nu fået F1 2014 spillet, som I kan se her. Hold op med det der video. Så jeg tænker, nu vil jeg lige prøve at starte lidt. Jeg har hørt fra blandt andet Stiling og nogle af de andre tosser, hvad hedder det. Den skulle have lidt svært ved at selv vide, hvordan dit ret skal være, hvis man kan sige sådan. Nu sætter jeg lige... Skal jeg lige hurtigt teste alt det her gejl her. Jeg vender lige hurtigt tilbage, når jeg har gjort det. I må ikke se mit efternavn, det er jo him. Nej, jeg har en god idé. Jeg gør bare ligesom mine pro-klopper i FIFA. Jeg opkalder mig efter... Han... Hvorfor må jeg ikke lave mellemrum? Sådan der. Nationality. Satan, mand. Vi skal være colombianere. Nelson, jeg skal fandme ikke hedde Nelson Piquet. Vi får satan. Så når man så går ind under her, og så kan se de navne, de kan finde mig kaldt på papiret. Drivers, det er så de eksisterende. Additional names, det ved jeg ikke, hvad det er. Nicknames, det er så Thunder, eller noget sikkert. Nicknames. Så de har Demon Hill, alt muligt andet. Hvorfor har de ikke Montoya? Hvad fanden er de for en flok pis hoveder? Der må der et eller andet her, altså. Hvorfor har de ikke Montoya med? Bunderøv. Sad, mand. Og den der. Så lad os se. Hvad skal vi kalde? Iceman, det er jo the one and only retarded Kimi Räikkönen. Jeg tænker... Lightning, det er sådan et godt navn. Er det ikke? Jo, vi tager Lightning. Select, tak. Helmet select, jo. Altså, som jeg har forstået på det, så kan du tage de samme hjelme, som du også har for EV 2013 og sætte den her, så... Så man kan få de hjelme, man lige har lyst til at have, så ja. Jeg tænker, lad os se, om jeg kan have en fed hjelm. Det ser fint ud, den tager vi lige noget med Russia, den gør den. Continue. Welcome to the bla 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 bla. Race a lap of Monza to determine your ideal settings, bla bla, at the end of the lap. To guide you, whether you know, if you don't want to do, you can skip here and skip. Det er button 2. Hvad fanden er button 2? Er den? Ja, det var den. Jo, der er ikke Proving Ground, så der er meget fedt. Jeg tænker, vi lige skal have sat nogle settings op. I forhold til, at vi lige starter fra den her audio. Bla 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 bla. Disable voice comms, tak. Push talk enable, tak. Engineer, verbosity, critical. All A, all A, god. Alle den her episode er bare fint. Det er skide godt. Graphics. Der kan I så også se dine opløsninger køre i. Det er sådan en mongol opløsning, fordi jeg har en lorte mongol skærm, så... All in V-sync, nej. Aspiration, fint. Gamma, bla, kedeligt. Ultra, ultra. Og jeg sidder lige nu egentlig bare og trykker alt op på max. Skit max, clothes. Nej, du fik... Ja, der settings. Ja, jeg får beholde settings nu. On-screen display. I tak. Kilometer team. Jeps. Ref counter, ja. Minimap. Jeg vil godt have et full track map. Det synes jeg er mere behageligt. Jeg vil godt have det som dynamics, jeg tænker. Det er også meget rart her. Drive attacks. Ja. Ja. Det er også rart her. Så kan man se, hvem fanden er man ved at skal til at overveje på at køre. Braking assist. No. ABS, no. Steering assist. No. Traction control, no. Dynamic racing line over 3D. Nej, 2D. Altså, man kan sige, jeg har godt sat den ned på corner, men jeg tænker, at jeg tager always on nu her lige i starten. Gearbox. Jeg har, indtil videre har jeg kun kørt med automatic i... Ja, både Grid Autosport, men for den til skyld også her i F1 2013 spillet. Men nu tænker jeg jo på at køre manual suggested. Jeg ved ikke, så kan det være, den skriver på skærmen, ligesom nogle biler gør, hvad gear den synes, du skal være i. Pit assist? Nej. Pit kamera, ja tak. Pak 5, ja. Se, vi kører reduced rules, når vi kører F1. Jeg tænker, lad os prøve professionelt. Jeg ved ikke, hvad de dele skal være på, så flashbacks, ja, det er lige meget. Det er åbenbart very hard der. Oh dear. Jeg ved det ikke, jeg har aldrig... Ja. Hallo. Hvorfor ved jeg bare, den lige har lavet...
professionel, tak. Flashbacks. Ja, ja, lille. Full realistic. Nej, reduce, tak. Lad os se. Manual. Off, on, off. Fint nok. Driving controls. Den har fattet det. Driving force GTA. Biocosmic, Contact Advanced, sådan en force feedback. Kill it. Lad os antage, at den ved, hvad det er, den vil. Steer left. Yep, steer right. Hov. Jeg skal lige løbe med at køre det forkerte. Accelerate, det er den der. Brake slash reverse, det er den der. Gear up. Det er den der. Gear down. Det er den der. Car status, det skal være den der. Flashback ting. Det kan være mit dythorn ting. Change camera. Der kan være den der. Skal lige tænke mig om. Vi har ikke øst med, vi har ikke DS med. Når jeg kører normalt, den der, det er min, det er den, der plejer med øst. Rearview. Jeg tænker rearview. Jeg ser, jeg kører her. Det der, det er som en bilstatus. Nej, det er forkert. Oh. Der, rabat. Car status, det skal være den der op. Rearview skal være den der, i stedet for, tænker jeg. Look left skal være den der. Look right skal være den der. Look forward, back, kill it. Rearview? Hvad er forskel på rearview og look back? Fuck it, den look back, det kan blive, hvad hedder det, min kick bagud ting. Quick menu left. Quick menu right. Oh. Quick menu up, den tror jeg, den har fattet. Og så quick menu down, det er stadig fattet. DRS, nå, den har vi sgu da stadig, mand. Så den der, det kan være look back. Pause, button 10. Det kan være min startknap, det var det allerede, kan jeg se. Push to talk. Det kan være PS-knappen. Reset controls, kedeligt. Back. Jeg tænker lige at prøve at gå ned i time trial og lige se, hvordan jeg kører nu, fordi jeg vil skyde på mit bedste bud, at jeg dør. Østrig, lad os prøve Østrig. Tænker bil. Skulle man være, jeg tænker, man næsten skal være skarren til AMG'en, for det er trods alt det creme eller creme, altså, eller man skal kalde det. Så jeg tænker, det er det, vi prøver at se. Det er mit headset, der lå hoppet op på jorden, eller noget af ledningen fra mit headset, der lå hoppet op på noget gulvet. Det er det, der larmer sådan. Lad os prøve at se. Austria, Spielberg. De er jo godt til at kalde den Red Bull Ring, synes jeg. Lad os se. Oh shit, nu skal jeg til at lave noget, jo. Det lyder, når jeg får kontrollen over bilen. Jeg trykker bare der. Sådan. Nu får jeg den sikkert lidt. Hvorfor ved jeg bare, at jeg dør nu? Hvorfor sidder jeg i en Red Bull? Nej, jeg vil ikke i pit. Hvor skal jeg hen? Der. Der er der nu bare. Det var der ikke nogen, der så. Og nu skal jeg huske, at jeg også selv skifte gear, det havde jeg glemt jo. Vi kører bare i 6. Lad os prøve at se. 7. Shit. Jeg skal sgu da huske at skifte gear for satan der, mand. Jeg tænker, jeg shortshifter lidt, bare fordi jeg kan. Lad os prøve at bremse her. Andet gear. Wow, shit, mand. Der er fandme traction på der. DS, ej. Jeg skal godt, at jeg skifter gear hele tiden, mand. Åh, der er meget ting. Jeg brækker lige her på landet, så skal jeg lige prøve at se. Okay, så look back og rearview, det er det samme, kan jeg se. Det er min DS, det der med min car status, den kan vi ikke se, når vi kører time trial. Ja, se, så kan man change view her. Der kan man se bilen, hvordan den ser ud lige nu, hvis vi ser den forfra. Så kan man se den karakteristiske Red Bull Note næse. Hopper lige ind igen. Sad, man. Skal jeg lige vende mig til det her. Jeg synes godt, den også rettet er lidt tungere, end det plejer at være. Så jeg har godt nok kørt lidt på banen i Grid Autosport også, men det er trods alt, det er nogle lidt andre biler end det her. Det, ja, det er IndyCar, der er tættest, at vi kommer på. Det er noget, trods alt noget helt andet end det her. Der er købs. Jeg skal sætte ham til at vende mig til at skifte gear nu. Jeg kan slet ikke vende mig til det. Så kom så. Gear. Og gear. Gear. Ah. Og bombs. Ah. Det er sat noget overbakke der, mand. Nu skal jeg lige skal gear ned.
det er også igen noget med, altså jeg som sagt, jeg har ikke kørt med manuel gear før, så det vil helt sikkert også tage mig et godt stykke tid at vende mig til. Ah. Warning, left the track, hold jeres kæft. Jeg gjorde ikke noget. Så det er også igen noget med at lige finde ud af, hvor de enkelte gear, de egentlig makser ud til. I forhold til, hvornår man så rent faktisk skal skifte gear, hvis man kan sige sådan. Og hvad gear man i så fald også skal være i. Fordi man kan sige, det er ikke nødvendigvis sikkert, at ref-counteren passer, netop fordi der er så sindssygt meget torque, det vil sige, at jeg bare spinder rundt halvdelen af tiden. Kæft dig, eddermænd, meget traction, synes jeg. Jeg skal fandme vende mig til at køre de her biler i forhold til de andre. Sorry! Gjorde ikke noget. Som I kan se nu, for eksempel i 5. gear, der mener, at jeg skal skifte gear lige nu, men du kan se den accelerere, eller I kan se den, så jeg accelererer, så... Og det egentlig handler om, det er... Ja. Kom så, push. Gas, kom nu, køres et eller andet. Det egentlig handler om, det er jo så længe den stadig accelererer, så er der som sådan ingen grund til at skifte gear, kan man sige, så... Kom nu, push. Gearskift, cirka 240, cirka. 270, cirka. Og jeg skal ikke tage af, jeg kigger så meget bagud, som jeg gør, men det er fordi, jeg godt tænker mig at vide, hvor hen mit goes er i forhold til mig. Nej! Og der var min ghost. Kør for helvede. Kør, Bobby. Ja, det er lige nu, er det søndag aften i dag. Jeg skal her, tirsdag aften, så jeg kører et løb på, også netop på Red Bull Ring. Det er også der, jeg tænker, jeg vil tage den nu for at prøve. Også det, jeg lige skal købe lidt i bilen. Altså, man kan sige indtil videre i time trial. Jeg har åbenbart ikke fået lov til at vælge setup eller noget som helst, så... Ikke, jeg har nogen som helst der med fanden, hvilket setup jeg vil vælge, så... Jeg tænker, det er et fjerk i her. Så er det bare push. Der. Bronze medal awarded! Yo! Nej, jeg corner-cutter ikke. Nej, jeg gjorde ikke noget. No! Kæft, hvor ved jeg. Silver Ghost, kan du så? Kom her. Dup. Hallo. Dup. Oh. Det kan være, jeg ikke skulle se på min instant replay. Skal lige se. Ja. Lad os antage escape. Må det være måske for at komme tilbage? Jeg ved det ikke. Ja. Back. Så kører vi igen. Jeg tænker, jeg lige vil prøve lige hurtigt køre et par laps med jer. Det er også igen noget med at finde det rigtige gear at accelerere i, og hvor meget man så skal accelerere i så fald også, jo. Ja, det er meget med lige at jeg lige skal lære gearne at kende. Især det er så fordelen nu, at der ikke er nogen... Ja, gearne er de samme altid, som jeg siger sådan, så... Til gengæld kan jeg godt meget nemt høre, når den overrapper lige nu. Men overraskende nok, jeg faktisk ikke engang så meget efter selve ghostet, hvilket egentlig undrer mig lidt, når man tænker på, det er første gang, jeg kører på banen overhovedet, faktisk første gang, jeg overhovedet kører i spillet. Det er sgu da egentlig, jeg klarer meget godt, når vi stiller ned og tager i betragtning. Det er egentlig klar med overraskende godt. Selvfølgelig kan man sige, at det er også kun professionelle AI, så jeg er lidt i tvivl om, hvilken det skal være. Men så kan man sige, at jeg glemmer at skifte gear rigtig mange gange, så... Gear shift. Gear. Og gear. Og pops. Nej, du kan godt gå der væk, dum ghost. Hold op. No, ghost overhalede mig. Mor. ja. Oh. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte på der. Jeg troede, jeg skulle tage at parkere. Jeg tænker, jeg prøver at køre pit nu og se, hvad den ene er. Lige prøve at se noget. Lige forbi noget spin. Se. Det er sgu da meget sjovt. Prøv lige hurtigt, så jeg ikke lige kan få slæbt mig hjem til pitten. Og jeg ved, hvad jeg skal teste nu. Oh yeah! Aha! Heller lige for bilen afsted igen. Kan du? Hallo? Kom lige i gang. Jeg ser den lige udefra nu, fordi jeg lige skal teste noget. Så jeg indlægger det. Det er bare, fordi jeg lige skal teste noget. Hey, det er så bare lige se, hvis vi lige holder stille her. Jeg skal bare se, om man kan få den til at spytte lidt. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan få den til at spytte ud af...
ud af udstødningen ham bagpå. Åh, 8 gear, mand. Totalt mange gear. Jeg dør den fuldstændig. Nå, så skal vi sgu det her, når vi skal pitte direkte. Så vi må ikke cut and cut hen over det hele. Så bliver det rigtig kamera igen her. Det med pitten. Så kom vi ind i pitten. Kom så. Godt, drenge. Det gik sgu da meget godt. Hold kæft, hvor er bilen en træls røver på, sådan set. Okay. Interessant. Så er der en pit udgang. Ja, au, der var en pit væk. Okay, remind sig selv. Ikke fuld gas ind i pitten. Jeg tænker lidt, bremser lidt hurtigt. Og jeg laver bare lige en prøvestart, det er en derfor. Jeg lige for at se, om jeg overhovedet kan holde den i starten. Og hvor lang tid i så fald. Cirka ind til 100 km i timen. Så andet gear går til cirka 160. Tredje gear går til 200. Fjerde gear er det 240. Femte gear er det 200 et eller andet sjovt ting. Jeg tænker, at tredje gear nok siger, det er udgangspunktet. Gear, man kalder det fra, ja, når man kommer ind og ud af svinger og sådan noget. Når navnet bliver ud af svingen, tænker jeg. Nu prøver jeg faktisk, om det kommer tredje her og se. Ej, det var så fjerde. Jeg tror stadig, at tredje bliver bedre, for det passer op til 200. Så snart jeg er under 200, er det sådan, at det tredje gear skal bruge. Nu skal jeg nok lige holde op med, hvor jeg er på banen. Åh, nice. Jeg skal i hvert fald lige have pillet lidt for min setting, skal jeg mærke, fordi der er godt nok meget modstand i det gode gamle Driving Force GT her, så kom så, kom så. Push, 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 push. Push, push. Aha. Nej, jo, det var jeg dygtig. Gå frem og mor. Det går da en dårlig udgang at svinge det der, mand. Åh, ja. Jeg skal lige vende mig til turn in og sådan noget i svingene i hvert fald, og ja, så husk at skifte gear op også. No. Nej, jeg er lige ved tracken, lad nu være med pjat der. Jeg tænker, nu skal jeg lige hurtigt køre færdigt ned her. Jeg tænker, jeg lige tager en enkelt lap med over den her, så må vi se, hvordan det går der. Jeg tænker, jeg lige... Nu skal vi lige hurtigt varme dækken godt op, jo. nu, ja, som sagt, det er første gang, jeg kører nu, så, men ud fra det, jeg har hørt i hvert fald, så skulle det være rigtig, rigtig, rigtig svært at holde varme dækkene. Ellers er det bare stilen af en gorilla, hvilket jeg mest hælder til, men ja. Lad os prøve at se, hvor meget fart hvor hurtigt jeg kommer til, jeg kan, ja, slå den gorilla her, hvilket jeg tvivler på, fordi han ender med at køre galt et eller andet åndssvagt sted, som jeg plejer at gøre. Ah, det var dårligt gearskift, det der. Dårligt gearskift. Jeg skal godt, om det er nogle trælse gear, det der. Jeg glemmer at skifte gear. Jeg glemmer simpelthen at skifte gear, fordi jeg sidder og fokuserer på så mange andre, på at se, hvad bilen egentlig går og laver, så... Åh, oh, den var han ikke klar på, men nu er jeg til gengæld ikke klar på, at han kommer. No, gå væk. Dum. Så vidt jeg husker i den, hvad hedder det, karriere-ting, meget stilende, vi kørte sammen i 2013'eren, der mener det var professionelle AIs, vi kørte mod. Fordi dengang jeg var en komplet gorilla, jeg ikke kunne finde ud af, at jeg følge med dem. Nej, nu skal det gå. Nej, jeg smed den bare ikke væk så sent. Kom nu, push, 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 push. Hvem vinder, hvem vinder?
Jeg tror, han vandt satans mere bøsse. Den må vi lige prøve igen. Jeg skal lige... Jeg vil lige sidde og snakke, og så... Ja. Så glemmer jeg at køre bilen. Men jeg er virkelig dårlig til gearskifte lige nu. Det er virkelig pinligt næsten at overhovedet lægge det her ud. Der var lige lidt. Satans. Kom nu. Kom nu. Shit. Jeg vinder. Ej, jeg er en champignon. Selvom jeg laver det nice, så må det være Golden Ghost, der skal til at køre mig. Ja. Nej. Ja, så når jeg siger, når alting endelig skal gå galt, så kan det lige så gå ordentligt galt. Men hold kæft, hvor der er meget talk på, mand. Det er sat noget fedt, mand. Ja. Jeg tænker i hvert fald, det var fra den første video her, så ja. Tak fordi I så med her. Der kommer i hvert fald flere videoer fra event 2014, og helt sikkert en også fra det løb, jeg skal køre her på tirsdag. Så vi ses næste gang, jeg laver en video.